Her går det godt. Skrevet af Finn Søborg i 1952. Indlæst af Tommy Kenter for Hasse Forlag 2016. Kapitel 1. Fru Skov blev afbrudt i sin eftermiddagskaffe af dørklokkens kimen. Hun lagde sin cerut fra sig i askebægeret og gik ud for at lukke op. Der stod to arbejdsklædte mænd derude. Den største af dem lettede en anelse på kasketten, samtidig med at han kløede sig energisk i nakken. Ja, vi skulle hente noget ravelse her, sagde han. Ravelse? Fru Skov så et øjeblik desorienteret ud. Nå, sagde hun, så er det Larsens møbler, de mener. Kom indenfor. Hun gik i forvejen hen ad entréen og åbnede en dør. Ja, det er det, der står herinde, sagde hun. Det er en nydelig værelse, ikke? Nå, men det må han jo selv om. Hvem? Spurgte den store flyttemand. Ja, Larsen, sagde hun. Han har boet her længe, men nu er han altså blevet fornærmet og flyttet, selvom han havde betalt til den første, men jeg har altid sagt til mine logerende, at kæreste sjov på værelse, det vil jeg ikke have. Det sagde jeg også til Larsen allerede dengang han lejede værelset. Og til at begynde med, så var der heller ikke noget, men så begyndte han pludselig at slæbe pigebørn med hjem, og så sagde jeg til ham, Larsen, de ved godt, jeg ikke vil have noget af den slags. Tænk, så blev han fornærmet om, det må han jo selv om. Ja, det synes jeg også, sagde den store flyttemand. Kom, Andersen, vi må hellere tage fat. Efter at have taget et overblik over situationen, blev de to mænd enige om at starte med klædeskabet. Den store flyttemand tog fat i det og vippede det omkuld. Jeg kan vide, hvordan vi skal få det ud af den dør, sagde han, og så vredt på døren. Der var nøjagtigt lige så god som en hvilken som helst anden dør. Ja, det er da engang kommet derind på stod for Skov, så må det da også kunne komme ud. Løft op, Andersen, sagde den store flyttemand, som ikke ønskede at diskutere den slags spørgsmål. Andersen løftede op, og de bar skabet mod døren. Der var ikke meget en plads, men det kunne dog komme ud. For at det ikke skulle virke alt for simpelt, støttede den store flyttemand det flere gange hårdt imod karmen. Folk skulle tage og tænke sig lidt om, når de køber møbler, sagde han gnavent. Fru Skov blev stående inde på værelset og ventede, til de kom tilbage. Ja, jeg synes nu nok, begyndte hun, straks de var kommet inden for døren, at når man hjælper et ung menneske til at få tag over hovedet, så kunne de jo godt indordne sig lidt under forholdene, ikke? Men det tænker de unge mennesker ikke på. Jeg havde altså mest lyst til slet ikke at lege det værelse ud mere, men jeg ser nu altså sådan på det, at man skal hjælpe sine medmennesker i en boligfattig tid. Flyttemændene var allerede på vej med et nyt møbel, og fru Skov, der var i den heldige situation, at hun boede gratis i en udmærket femværelses lejlighed, bare fordi hun hjalp sine medmennesker ved at leje det ene værelse ud, måtte standse sin talestrøm, indtil de kom tilbage. Og dengang min mand døde, fortsatte hun, straks hun fik øje på dem, så syntes jeg ikke, jeg havde brug for hele lejligheden. Og så tænkte jeg, jeg kunne godt leje det der værelse ud, ikke? Ja, jeg bor her nu ikke alene. Min søn bor her også. Han er ungkald, skal jeg sige dem. Han er ansat i en bank, sidder ved kassen og tæller penge. Jeg siger altid til ham, jeg begriber ikke, du har nerver til det. Det var ikke mig. Flyttemændene forsvandt igen. Fru Skov afventede tålmodigt deres tilbagekomst. Ja, det var altså ikke mig, der kunne holde det ud, fortsatte hun. Jeg ville blive helt forvirret af alle de penge. Jeg ville tælle forkert. Jeg ville mange flere hundrede kroner i kassen hver dag. Og hvad skulle man så stille op? Fordi det er jo sådan, at... Flyttemændene var ude af døren igen. For det er jo sådan, fortsatte hun, da de er der vist sig, at hvis folk får for lidt tilbage, så skal de nok sige til, men hvis de får for meget, så holder de deres mund. I det hele taget ærlighed, det er et begreb, man ikke kender i vore dage. Hvordan skal det også blive anderledes med krig og ufred og æsingen verden? Nu de her russere, hvad vil de egentlig? Russerne? Den store flyttemand lændede sig til en kommode. Ja, det skal man ikke godt at vide. Ved du, hvad russerne vil, Andersen? Nej, Andersen vidste heller ikke, hvad russerne ville. Jamen, nu har ham Stalin, vedblev fru Skov. Se, på billederne ser han meget rar ud, men det kan man jo slet ikke regne med. Og de siger jo også, at de laver billederne om derovre, inden de må komme i avisen. Men det behøver selvfølgelig ikke være rigtigt. Der bliver sagt så meget vrøvl. Ja, det skal jeg love for, sagde den store flyttemand.
I det hele taget, fortsatte fru Skov uanfægtet, så kan man overhovedet ikke regne med billeder. I, de skulle se billedet, der blev taget af mig for nogle år siden. Har det inde i den anden stue. De kan se det bagefter, hvis de vil. Vil de ikke have en øl, når de er færdige? Jo, tak. Den store flyttemand spekulerede på, om de må nogensinde blive færdige. Jamen, så henter jeg øl ind. Så kan de bare komme ind. Det er derinde, hun pegede mod en dør. Fru Skov gik ud i køkkenet, hentede to bajere og to glas, tog det med ind i sin stue. Kaffen var stået blevet kold, mens hun snakkede. Hun tømte hurtigt koppen og tændte sin cerut. Nogle tid efter bankede det på døren. Kom bare ind, råbte fru Skov. De to flyttemænd kom ind. Fru Skov rejste sig. Værsgo, her øl, sagde hun. De må gerne drikke af flasken, hvis de hellere vil. Jeg siger altid, lad folk gøre det, som de har lyst. Hvorfor skal man blande sig i, hvad andre mennesker gør? Tænk, jeg kendte engang en dame. Hun, skål, Andersen. Den store flyttemand støtte sin flaske mod den andens, og satte den så til munden og drak halvdelen i et drag. Åh, sagde han, og tørrede sig af munden. Åh, sagde Andersen, der ikke rigtig vidste, hvordan man opførte sig på finere steder, og derfor foretrak at rette sig efter den anden. Jamen, de må da blive frygteligt tørstige at slæbe sådan, sagde fru Skov. Ja, det er ikke det regne med. Den store flyttemand tømte sin flaske. Andersen gjorde det samme. Her skal de se det billede, jeg talte om. Fru Skov havde hentet fotografi ned fra flyet. Hvis det billede ligner mig, så ligner jeg Anders An. Det gjorde hun på en måde også. Mere præcist lignede hun en høne i overgangsalderen. Nå, sagde den store flyttemand og betragtede billedet med væmmelse. Nogen lighed er der da, ikke Andersen? Jo, Andersen mente også at kunne se nogen lighed. Det må de virkelig ikke sige, fru Skov stemme lød såret. Se bare på min næse. De to flyttemænd så på hendes næse. Og se på billedet, sagde hun. Jeg ved ikke, hvordan her min næse ser ud derpå. Vi siger tak for skænken, sagde den store flyttemand. Vi skal videre. De gik ud i entréen. Fru Skov fulgte efter dem. Nu håber jeg ikke, de har glemt noget, sagde hun. Jeg kan huske en gang, vi flyttede. Det var lige efter den første verdenskrig. Der var også bolignød dengang. Vi havde rendt byen rundt i ugevis i håb om at få en lejlighed. Tænk så endelig en dag. Der var ingen, der hørte, hvad hun sagde. De to flyttemænd var allerede på vej ned ad trappen. Satans til kælling, sagde den store flyttemand, da de stod nede på gaden. Hvis alle mennesker var sådan, ville jeg vælge et andet erhverv. Nå, hun gav da en bajer, indvendte Andersen. Jeg vil hellere have undværet den, sagde den store flyttemand. Grosser Kruse rev døren op og stormede ind i det lille snuskede kontor. Har de her skvallerhoved ringet, spurgte han, mens han for gennem lokalet. Nej, Edith Clausen så op for skrivemaskinen, det har han ikke. Skide vær med ham, grosseren talte inden fra det lille kontor ved siden af, som udgjorde hans privatkontor. Har der ellers været noget? Holmberg har ringet og rykket for sine penge. Han er sgu da en lort! Kruse kom til syne i døren. Jeg har jo sagt til ham, vi nok skal betale. Hvad sagde de til ham? Jeg lovede, at de skulle ringe. Han er et dumt svin! Kruse gik ind på sit kontor. Stil telefonen ind til mig, råbte han. Han tog his i røret, drejede og bestilte et nummer. Et øjeblik efter knaldede han røret på med en ed, der var optaget. Han begyndte at rode som en gal i papirerne, der lå og flød på hans skrivebord. Frøken Clausen, råbte han lidt efter. Vi fik et tilbud fra lædervarefabrikken for nogle dage siden. Hvor er de det? Det har de fået. Edith rejste sig og gik ind til ham. Hun vidste, at hendes hjælp ville være nødvendig nu. Gud jeg ej, sagde han. De må have det. Det er dem, der har ansvaret for de skrivelser, vi får. Jamen, de bad selv om at få det ind, indvendte hun. Jeg har det sgu ikke, råbte han. Prøv at se, om det ikke ligger ind imellem alle deres rod. Edith gik ind og bladede mellem sine egne papirer, men uden resultat. Nej, de behøver ikke lede, råbte grosseren pludselig. Jeg har det her. Han kom ind med brevet i hånden. Det tænkte jeg nok, sagde Edith. Ja, det er noget kludder, at tingene aldrig er til at finde, sagde Kruse, der hellere ville dø, end at indrømme, at han havde uret. Vi må have mere system i tingene.
De må lave en mappe, der hedder modtagende tilbud, som vi kan opbevare den slags i. Sådan en mappe har vi, indvendte Edith. Hvad fanden hjælper det, når tilbudene ligger og flyder alle vegne? Skreg han. Det kan sgu ikke nytte noget i et firma af vores størrelse. Der må den slags ikke kunne finde sted. Grosserer Kruse omtalte...